velkommen til den her video. I dag skal vi lave om livet. Nu er jo sådan en flot ø. Ja. Og der er mega flot derover. Og det er mega godt. Det er mega god ø. Og det der er jo så flere gange. Ja, og der og så er der nogen, der hedder Ulla og Jesper på øen. De har en kro. Ej, ja, sådan. Så er det. Det er fint nok. Jeg lader være med lige at drille os. Ja, det er det, jeg har at sige, ja. Så klipper, vi videoen. Nu! Fordi hun hej, gerne have det videre, du har gjort den sur og ked af det. Ved du godt, Stine lige fortalte, den her mega god ø, men vi skal overnatte her på Livø. Og vi kan se saler og alt Michelle, hun det siger show til mig, at og man sur kan se, eller man ked af det, hun vil gerne have det videre, end hun bliver ked af det. Jeg er sur på Livø. Okay. Jeg tror altså ikke, der findes krokodiller her, Milas. Ej, det tror jeg nok, det kommer til at gøre. Men så det, der hvis der bliver krokodiller her, så tror jeg, der er noget galt med synforsyningen her. Har du taget min mobil? Og I skal huske at like den her video. Vi ses næste video. Hej. Like!